Hej alle sammen og velkommen til den her video. Så i dag skal jeg lave en video, som har været sindssygt efterspurgt, og som jeg har glædet mig helt vildt meget til at dele med jer. Og det bliver en DIY på de her tassel-øreringe. Det tager sin tid at lave, og ja, det er en del kompliceret, men det er nemt, når man så først sætter sig ind i det og ligesom gider at bruge tiden på det. Men ja, jeg vil egentlig ikke snakke så meget mere. Jeg håber virkelig, at I vil nyde den her video. Og jeg håber, at I kan blive inspireret til at lave nogen selv. Hvis I laver nogen, så må I meget gerne sende det til mig på Snapchat, der hedder Ronja Jørs YT. Eller læg det ud på Instagram og tag mig, der hedder Ronja Jørs. Så jeg kan se det og like jeres billeder. Og ellers er der egentlig ikke så meget andet at sige, end jeg bare synes, at vi skal til at komme i gang med den her video. Okay, så som vi kan se her, så har jeg lavet en masse forskellige øreringe. Og jeg har faktisk lavet flere end dem her. Så man kan lave mange forskellige par. Det handler sådan set bare om at have en masse forskellige perler og have idéerne til at lave en masse forskellige flotte ting. Nu vil jeg vise jer, hvad I skal bruge. Først skal I selvfølgelig bruge ørestikker, så skal I bruge en super stærk tråd, så skal I bruge perler, en pincet og så sådan en klemme, halløj, en perlenål, noget filt og så sådan nogle runde nogen, og så sådan nogen, man kan presse sammen. Jeg ved ikke, om I forstår, hvad jeg mener, men jeg kan sådan der vise det længere ind i videoen, så I kan forstå det ordentligt. Så tager jeg mit filt, så folder jeg det to gange, med sådan nogle små folder, så det her stykke, jeg klipper, er cirka 1,5-2 cm langt-agtigt. Og så folder jeg det igen en gang, og så folder jeg det på den anden led, og så klipper jeg det over, sådan så jeg ligesom får to stykker, som er lige lange. Så tager jeg så min mega stærke tråd og klipper 10 strimler af det her. Det skal være sådan en god længde. Jeg tror sådan nogen, I kan fornemme, hvor langt det skal være på de her videoer her især. Men dem klipper jeg 10 af, og det er fordi, at jeg skal have 10 af de her lange strimler, som hænger ned fra øreringen. Så hvis I vil have flere eller mindre, så klipper I selvfølgelig bare det. Og så tager jeg så de her små klemme cirkler-agtige rundt om tråden. Og så klemmer jeg dem fast, sådan så jeg kan putte perler på, uden perlerne glider af. Jeg håber, I ved, hvad jeg mener. Og alle de her ting, som jeg har købt ind til at lave det her, har jeg købt i Panduro Hobby, så der kan I sagtens købe det. Og så bagefter det, så klipper jeg ligesom den der lille ekstra tråd af. Så finder jeg mine perler frem, og min perlenål, det er sådan en super smart nål, som der kan komme en masse perler, små perler igennem, og så kan man åbne den på sådan en smart måde, så det er nemt at stikke tråden igennem. Og ellers så begynder jeg bare at putte mine perler på. Det jeg ligesom gør med mine perler, det er, at jeg plejer at sige, at jeg har en farve nederst, som består af 10 perler. Og så har jeg en farve øverst, som består af 25 perler. Og det her er også bare, selvfølgelig bare, hvordan jeg kan lide det. Så det vil sige, at jeg har i alt 35 perler på én snor. Men man kan jo sagtens også bare gøre den ensfarvet, eller putte flere farver på, eller putte mere eller mindre perler. Det her er bare, hvad jeg foretrækker at gøre. Og her kan I så se, at jeg nederst har 10 perler. To forskellige slags lyserøde, og så øverst 25 lilla perler. Så på den måde kan jeg godt lide at sådan der mixe med farver, men samtidig gør det sådan nogenlunde clean. Okay, så er vi blevet færdige med de her snore, og nu er det tid til at sætte dem sammen. Nu skal du bruge det her filt, og så skal du bruge en nål. Du stikker den op, ned, op, og så ellers igennem. Så det vil sige, at det er ikke foldet to gange, men dit filt er foldet én gang, sådan så at der ligesom er en flap, som stadig hænger lidt. Jeg ved ikke, om I kan forstå, hvad jeg mener. Det håber jeg virkelig. Og hvis ikke I forstår det, så skal I lige se det endnu en gang her. Men sådan gør jeg ellers bare med alle snorene, sætter dem på en række, og ja, det er egentlig super simpelt. Så har vi fået sat alle 10 perler på den her filt, halløj, og så klipper jeg noget af filten af, fordi jeg så bliver lidt mere overskueligt, og så bliver den her tut, som selve øreringen skal sidde i, den her klump, eller hvad man kan kalde af perler, bliver lidt mindre, og det synes jeg er pænere.
Nu skal vi til at have gang i noget tråd igen. Vi skal have en rigtig lang tråd, lidt under en meter, cirka fra arm til arm, hvis det giver nogen mening. Og så når du har klippet din snor, så skal du ellers bare binde nogle knuder i enden af den, så det til sidst giver en stor knude, så den ikke går op. Og når du så har gjort det, så skal du til at rulle den her lille ting, men inden du ruller, skal du huske at være sikker på, at du folder den ene ned, sådan så at den ligesom er foldet, hvis det giver nogen mening. Og så skal du ellers bare rulle, som jeg sagde, og så skal du sy det sammen, sådan så den ikke ruller ud igen. Når du så har gjort det, så skal du til at hive i alle de her tråde øverst og sørge for, at de her perlesnore ikke ligger og hænger, men samtidig skal det heller ikke være for stramme. Og når du så har hævet lidt i dem, og at de er sådan der tilpas stramme, som de skal være, så skal du tage alle de her snore og binde en stor knude med dem alle sammen. Og så efter du har klippet trådene af, så plejer jeg at gøre det, at jeg ligesom syr knuden lidt ned i stoffet, sådan så den ikke bare sidder og dutter rundt. Den skal sidde fast, og den skal sådan helst gerne presses lidt ned af, hvis I forstår. Så hvis I sådan kan finde ud af at sy den lidt ned og presse den lidt sammen, så vil det være fantastisk. Nu er vi tidsmæssigt cirka halvvejs, måske lidt over, og nu skal vi til ligesom at putte perler rundt omkring det her hoved, eller hvad man kan kalde. Det jeg egentlig bare gør, det er, at jeg tager perler på min nål og ned af snoren, og så syr jeg det fast i cirkulære sådan bevægelser rundt om det her hoved, sådan så at det til sidst ser pænt ud. Det tager sin tid, men det er helt klart tiden værd, fordi at det i sidste ende bliver super flot. Når du så er færdig, skal det meget gerne nogenlunde se sådan her ud. Og selvfølgelig kan du forresten godt bruge flere forskellige farver heroppe i hovedet. Det vigtigste er ligesom bare, at du gør det i sådan cirkulære bevægelser, så det ser sådan lige ud, og så det ser normalt ud, at man bruger forskellige farver. Men det er selvfølgelig op til dig selv. Jeg synes bare, at det er super svært at bruge forskellige farver op i hovedet. Jeg har personligt gjort det én gang, og det blev egentlig meget pænt. Men hvis det er første gang, du skal lave de her øreringe, så vil jeg råde dig til bare at nøjes med én enkelt farve. Så er vi ved at være nået til vejens ende, og vi skal til at bruge de her ringe og en ørestik, og så skal vi have lavet de sidste detaljer ved øreringen. Det jeg gør, det er, at jeg tager sådan en her ring, og så åbner jeg den lidt med den her tang, så sætter jeg min ørestik ind i den her ring, og så lukker jeg ringen igen. Og når du så har gjort det, skulle du nogenlunde gerne se sådan her ud, at ringen ligesom bare dingler her under den her ørestik, hvis I kan fornemme, hvad jeg mener. Nu skal vi til at placere den her ørestik, og her er det rigtig vigtigt, at snoren og nålen er i toppen af det her hoved, og så ellers så stikker du nålen igennem den ring, som du lige har sat på din ørestik, og så ja, kører du den igennem der. Og så syr du den ellers bare et par gange og sikrer den i dit hoved, og så når du har gjort det, så kører du nålen rigtig mange gange igennem det her hoved, og ligesom sørger for, at den her snor ikke kommer til at gå sin vej og ikke kommer til at løbe. Og så klipper du snoren af, og så er vi ellers faktisk færdige. Her kan I se det færdige resultat. Jeg håber virkelig, I nåede videoen, og jeg håber, I fik en masse inspiration til at lave et par øreringe selv. Her kan I se nogle, som jeg har lavet. Jeg har lavet mange flere, men ja, jeg håber, I nåede den her video.
Tusind tak, fordi I så med. Vi ses forhåbentlig meget snart igen. Hej hej!